Jeg hedder Rix, og hører ikke til i bur. Jeg er dronningens corgi. Okay. Jeg spiller Rix, som er dronning Elisabeths hofhund, eller tophund. Han er sådan øverst i hierarkiet af alle hendes hund. I tegnefilmen, der spiller jeg Jack. Det er jo meget fornemt. Jeg er jo avanceret til at være dronning Elisabeth den anden. Hvis du virkelig er den, du siger, du er, hvordan er du så endt her? Jeg klarede mig rigtig meget. Jeg bed præsidenten. Jeg går ud fra, den her er din. Hej. Jeg var nødt til at stikke af. Jeg synes, det er dejligt at skulle prøve at arbejde meget med en stemme. Jeg kan altid godt lide at prøve at lære nye ting, og jeg har lavet et par tegnefilm. Jeg er sådan stadig rimelig grøn i det område. Altså, jeg kan godt lide at lægge stemme til tegnefilm, fordi at det var det første, den første ting, jeg drømte om at lave, jeg kan huske, der har noget at gøre med det, jeg laver. Jeg er debutant simpelthen i dette år. I mit 80'ens 20. år har nogen opdaget, at jeg har en stemme. Det er jo dejligt. Og det er jo lidt morsomt, for jeg har spillet meget i mit liv. Mange forskellige slags roller. Og jeg har aldrig blevet tilbudt at lave dubbing, nej. Og så er det jo vanvittigt sjovt at få lov til at stå i sådan en boks som det her, og bare altså, spille igennem og opføre sig tosset. Det synes jeg er sjovt. Han løber i filmen, så løber jeg selv, mens jeg indtaler og sådan noget. Så det får det rigtige vejrtrækning og den rigtige træthed. Eller hvis han er enormt begejstret, så står jeg selv og hopper og danser og er begejstret. Hver gang jeg stiller mig ind i et lydstudie og skal lægge stemme til en tegnefilm, så er det den 8-9-årige, 10-årige Christian, der står inde i boksen og har en fest. Man kan jo tillade sig meget mere med disse tegnefilm, når man skal give en karakter. Der skal man ikke stå fedt med det. Der skal sådan virkelig temperamenter ind hele tiden. Og det, altså rent ud sagt, kan man skabe sig lidt. Og det er jo rigtig sjovt. Glem det, knægt. Hun er Tysons pige. Han slår mig ihjel. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige til dig, at jeg brugte nogle uger på at lære min hund at kende, og lå på den på gulvet og sådan noget, og method acted, og lede som hund i 3 dage, og prøve at forstå det og sådan noget. Men nej, det gjorde jeg ikke. Jeg tror mere, jeg tænker på at prøve at gøre mig selv til en hund. Altså gøre min egen fysik til noget, en hund også ville kunne gøre, eller et eller andet. Jeg tror mere, jeg prøver omvendt at tænke, jeg er en hund, i stedet for at prøve at tænke en hund med ind i det. Ja. Og så tror jeg, det bliver sjovere, så er der ligesom sådan en større frihed i, hvad man kan tillade sig. Hvis man bare giver slip på alt det, og så var man bare lige en hund 3 timer om dagen, når man står herinde. Så kan man ligesom tillade sig nogle andre ting, man ellers ikke var kommet i nærheden af, tror jeg. Du husker vel den gamle film Rocky? Under hunden vandt til sidst. Rocky tabte Bernhard. Det er en meget sjov historie. Jeg synes faktisk, det er nogle rigtig sjove karakterer, der er med. Og jeg synes faktisk, det er jeg griner meget, når vi indtaler den. Jeg synes, det er en sindssygt sjov film. Lige den her film, der var jeg faktisk overrasket over, at der var en del hårdere jokes med. Der er det helt klart leget med et plan til voksne og et plan til børn i. Og det er ret sjovt at sige nogle ting, hvor man tænker, okay, må jeg godt sige det her? Det skulle jeg lige vende mig til, men det var meget sjovt. Dronningens corgi. Bravo! Du er altså med? Nej, nej. Men nøj, det var en flot tale. I biografen 21. november.